Vi når ud og cykler ungefær 2 gange i måneden. Der opstod nye venskaber, relationer, og folk blev meget mere sociale. Altså folk, der kommer ud og kender vinden i havet. Tilbage i 1930'erne her i regionen, der cyklede alle mennesker. Og det var simpelthen den måde, den standard måde, man transporterede sig rundt på. Mit navn er Ole Kassov, og jeg er stifter af Cykling Uden Alder. Cykling er selvfølgelig både bekvemt og miljøvenligt. Men den primære årsag til de fleste cykler, det er rent faktisk, at det er den gladeste måde at komme frem på. Jeg har simpelthen hørt utallige historier af ældre mennesker, som simpelthen savner den frihed og den mobilitet, som de har, når de er ude at cykle. Så på en solrig augustdag for 5 år siden, så dukkede jeg op på det lokale plejehjem med en lejet rickshaw. Og så begyndte jeg simpelthen at give ture til de ældre mennesker i min fritid. Jeg læste om det i tidningen, at det fandtes i København, og blev sugen på at gøre samme sak her i Malmö. Jeg hedder Kalle Albjerg, og jeg er volontær. En af de bedste sakerne med cyklingen er, at jeg har lært kende Ingrid, og gennem hende så har jeg også lært kende Malmö. Når jeg var 40 år, så hamnede jeg i rullestol og fik MS. Jeg kunne ikke cykle eller gøre någonting overhovedet. Vi brukar vara ute, vi tänker en timme, men det brukar nog bli mer 3-4 timmar. Jag tycker det är helt underbart. Han cyklar på så många fina ställen vi kommer på. Jag heter Anne Louise Birgitte Karen Schmelzer Dybkær Appeltrup. Jeg er 71 år, og da jeg ikke har kørekort og ikke bryder mig om biler, så cyklede vi. Jeg samler på veninder, og nu har jeg fået en ny veninde. Jeg er Pernille Vedersø Bison, og jeg er pilot. Jeg har fundet ud af, efter at have boet rigtig mange år uden for København, at det er utrolig vigtigt for mig at cykle. Og jeg kan ikke leve uden. Det betyder frihed, og det er en mulighed for at opleve byen på en anden måde sammen. I et stille og roligt tempo, men man kan nå at komme alle de steder hen, man godt vil komme hen. Og efterhånden så begyndte resultaterne at strømme ind. Altså, vi hørte historier fra ældre mennesker, som havde været ude at cykle, kom tilbage syngende i godt humør og spredte godt humør på plejehjemmet. Cykling Uden Alder, det har spredt sig og findes nu i 41 lande, og vi regner med, at der er langt over 10.000 frivillige, som hver dag tramper i pedalerne og giver ældre mulighed for at få vind i håret. Jeg frygter ikke alderdommen. Det eneste, jeg frygter, det er den dag, hvor jeg ikke længere selv kan trampe i pedalerne. Og så håber jeg, at der er nogle unge mennesker som med friske ben, som har lyst til at give mig en tur igennem min by, så jeg også kan få ret til vind i håret.